Hør, hvad jeg selv tænker. Ja, tak hvis... skal du have. Hej. Halløj, høj der, dommer. Jeg havde ikke regnet med, at du ville komme forbi i dag. Nej, for ingen forventer den danske fødevarestyrelse. Jeg er kommet her i dag for at kontrollere forholdene på jeres rustur. Og lige umiddelbart til, det her ikke særlig godt ud. Hey, inden man... Ej, oh. Inden man kommer ind i køkkenet, så skal man spritte hænder af. Ej, altså, nu kan... Bumser. Bumsekøkken. Bumseregel. Ej, jeg kan forvise dem om. Jeg altid har rene og afsprittede hænder. Jeg synes egentlig, det lyder meget fornuftigt. Hvad laver du? Skal du have lidt mere? Nej, det skal jeg ved Gud ikke. Det er simpelthen alle, der gør sådan, når de kommer ind i køkkenet. Ja, for helvede, dude. Man ved ikke, hvor sådan en flok russer har været henne, og når de først får en enkelt øl, så opfører de sig som børnehavebørn. Det har været standardprostyr siden halvdelen op tur 14 fik Roskilde syge. Hold da. Ah, okay. Nu er jeg kommet for at kontrollere forholdene på jeres rustur, og det her det ser umiddelbart ikke særlig godt ud. Altså, det her køkken, det er jo dømt til at lægge alle ned med madforgiftning den næste måned. Nej. Hov. Vi går faktisk ret meget op i, at vi ikke sådan blander de forskellige madvarer. Derfor har vi tre køleskab. Et til kød. Et til frugt og grønt. Og det vigtige køleskab. Et til fejre! Og vi går faktisk vildt meget op i, at der ikke kommer andet end bajere ind og ud af det køleskab. Her sker der ikke nogen krydskontaminering. Det der sker ikke her. Og Kapses bukser. De ligger i fryseren. Du skal ikke tænke på. Vent, hvad? Jamen, det skal bare roligt. De har været i opvaskeren. Det lyder jo helt vildt fornuftigt, synes du ikke? Det er ikke fornuftigt. Hvad mener du med fornuftigt? Det her, det ligner en svinesti. Prøv at kigge dig rundt omkring. Det ruder med dåser ud over det hele. Ja, jeg nægter at tro på, at der er nogen overflader, der kan holdes rene af det her ruder. Så fucking meget. Ej, prøv at høre. Vi drikker altså kun i pausen, og vi har haft pause i 5 minutter, så det er jo klart, at det ruder en lille smule. Bare rolig. Der var sprittet og tørret, da vi lavede mad. Så alt det her på 5 minutter? Ej. Jeg nægter at tro på, at I kan holde noget som helst. I er ordentlig hygiejne, når jeg så patte lamme hele tiden. Det er da ikke i orden. Hov. Prøv at høre. Vi har meget strenge regler her. For eksempel... Når man skal kaste op, så må man ikke gøre det indenfor. Man skal gøre det udenfor. Og så når man skal ind igen, så skal man både vaske hænder og tænder, og så sprit munden indvendigt ovenpå. Ej, det går jo ikke det her. I sejler simpelthen for meget. I får en sur smiley herfra. Må I godt prække sammen, og ved du hvad? Så er jeg egentlig den, der er skrevet. Held og lykke med det. Ej. Ham skal ikke tage af. Han blev iced på en tidligere rusttur. Jeg synes egentlig, det ser okay ud. Så hvis ikke I siger det til nogen, så giver jeg jer en glad smiley. Hey, amen. Inden du smutter, og skal man bunde. Man kan ikke forlade køkkenet uden. Bumseregel.